Vi skal fortsætte det, som vi gør rigtig, rigtig godt herinde. Igen spiller vi fantastisk fodbold de første 35 minutter, så trækker vi os lidt tilbage. Lad os nu bare blive ved med at skubbe fremad. Vi har masser af spil, og vi gør det rigtig, rigtig, rigtig godt. Det ser ud fra udefra, som om, at da de får lov at komme på et 3-mål, der står vi sådan lidt og sover, hvem tager hvad. Sørg nu for, når bolden er ude, når vi har de her dødboldsituationer, så er det det samme. Så lad os komme hen, så har vi ham. Så vi skulle gå og lulle den en lille smule. Men sørg for at være på plads med det samme. Det næste, vi lige skal have styr på, og især når vi modtager den op på vores kanter eller på vores midter, lidt større tålmodighed, gutter. Lidt større tålmodighed. God tid, god tid! Kom nu, mand! Hvordan arbejder han i dag, gutter? Fuldstændig spillet ud af banen. Ja. Ja. Hvem var det, der vandt i dag? Det var det for hele vej! Hey! Hey! Gutter, vi skal stadig lige have strukket ud. Vi skal lige have strukket ud og varme ned. Og i dag varmer vi ud i hjørneflagene. Nej, jeg skulle lige til at sige det.